Velkommen til Smørborg. Vi er nået til episode nummer 43. Det er dejlig morgen, og jeg er lige ved at fylde lidt kompost i nogle sække her. Den røg ned. Vi har jo, I kan se, der er kommet godt med sække her, fordi at jeg rykkede lige maskineriet herover. Fordi så kunne jeg lige få tømt den ene silo derovre nemlig. Og det var jo dejligt. Og den har jeg nu fået tømt, og nu er jeg lige ved at få fyldt de sidste sække her. Så vi har noget, som vi egentlig kan køre ned og sælge på et tidspunkt. De ligger ikke så pænt, men det går nok. Det går nok i hvert fald. Men mega dejligt, og jeg skal lige se, om den her den er tom. Jo, den er tom. Så det er jo dejligt. Ja. Og hvad skal vi bagefter her? Vi skal simpelthen... hvad hedder det? Vi skal lige have mulet hos køerne. Og så er min kalve og min ene tyrekalve, de er jo blevet store. Så det skal vi også lige have styr på en gang. Og nu tror jeg, den her den starter med at være færdig. Simpelthen, den får lige fyldt den sidste der. Eller det gør den så ikke helt, fordi at, der er ikke så, vi kan fylde den helt nemlig. Sådan der, vi tager den af, og så sætter vi den herovre engang. Og så skal vi egentlig bare videre i teksten her. Vi skal over have vores, vores traktor her engang. Og I kan se, at den her år, den er jo fuldstændig blevet tømt, så det er mega godt. Så nu har vi den herinde, og hvor langt det er nået, det ved jeg ikke helt endnu. Men nu tager vi traktoren, og så kører vi hjem, og vi skal have givet vores køer noget foder, noget blandingsfoder, så de har det godt, og det bliver vi nødt til. Se, der kommer ikke nogen, og der kommer heller ikke nogen derovre, så kan vi godt køre. Og vi har jo egentlig skoven på, så det er jo faktisk dejligt, kan man sige. Og solen skinner, det er også mega godt, kan man godt se. Og ellers så skal vi have kørt 6 køer mere op til marken op, som vi har. Som er blevet store op i stallen nu. Og vi har en tyr, og den tror jeg egentlig bare, vi kører ned og sælger ned hos dyrehandleren. Det vil nok give god mening, tænker jeg. Nu vil jeg lige køre ind under her, og så skal jeg lige have fyldt den her skovl op en gang. Så er den ved at fylde op. Sådan der. Og så er det jo bare at komme ind med det her dejlige foder til vores køer herinde. Og vi må lige hæve den en lille smule. Sådan der. Og så får vi lige læsset den ned i truet der en gang. Det er super dejligt. Sådan der. Jeg ved ikke, om vi skulle give den en mere, måske. Jeg ved ikke, om det kan være derinde. Nu kan vi jo se. Vi prøver faktisk lige at få den her fyldt op en gang mere. Så vi kører ind under her. Sådan der. Således der. Og så er det lige ind med den her skovl op en gang. Det skal nok blive godt. Ingen problemer der. Og det gik jo fint nu. Jeg ved ikke, hvor meget vi har fået smidt siden af derovre. Der ligger lidt, kan jeg se. Vi kan jo lige se, om vi kan få det samlet op en gang. Sådan der. Så kan vi egentlig bare lige køre... Fik vi ikke det hele med? Nej, det gjorde vi faktisk ikke. Så prøver vi lige en gang så. Og så lige kan få det hele med nu. Sådan der, så tror jeg den var der. Yes. Vi bakker ud, og det her, det kan vi egentlig bare lige smide på jorden herovre, lige som vi plejer. Det betyder ikke så meget. Det ligger nemlig i tørpe af hende. Så det er jo super godt. Sådan der. Og jeg tænker, vi kunne koble den der, hvad hedder den, på herovre engang. Fordi den skal vi jo egentlig bruge. Sådan der.
Så fik vi den kort på. Vi tramper sådan set, altså vi skal høre lidt til de der køer derinde, og den der tyr skal vi ned selv, men det kan vi ikke endnu, fordi klokken er ikke så mange endnu. Dyrehandleren han åbner først, når klokken den bliver 9 nemlig. Og jeg ved ikke, hvorfor han først åbner så sent. Jeg synes også, det er mega sent, han åbner. Men her, det er også åbent til klokken, den er 8 om aftenen, tror jeg. Det er jo helt, det er jo helt mærkeligt. Nå, vi skal over efter vores lille bitte minilæsser her, fordi den skal vi lige ud og køre en gang. Så, op med den der ud, og så skal vi dele ud og køre en tur i den. For vi skal lige op og mule ud hos vores dejlige køerhop. Sådan der. Og når vi har gjort det, så tror jeg, at vi tager, og så får vi faktisk lige læsset vores nye køer herinde, og så får vi lige kørt dem op på marken til de seks andre op. Det bliver vi næsten nødt til, tænker jeg. Så får vi det samlet op her. Det er lidt nemmere, når man lige sådan ser det udefra her. Jeg ved ikke, om vi kan det. Jo, det gør vi godt. Så det var dejligt. Så hæver vi lidt, og så kører vi lige herover med det. Sådan der. Og det er jo sådan set et dagligt projekt, og det er, at man skal sørge for, at dyrene har det godt. Ja, der står vores dejlige store tyre der. Og herovre har vi vores kalve. Eller ikke kalve mere, men det har været kalve. Jeg tænker, at vi kan lige køre ned til hønsen en gang. Så får vi lige mure ud det også, og så murer vi ud hos grisene, og så er det gjort, så skal vi lige have vasket skoven, for vi skal lige over have fyldt op med noget spagnum til vores, høns herovre også. Det skal også gøre, det skal de have nemlig, for jeg har nemlig været inde og give dem vand og foder og det hele. Sådan der, vi drøner lige herover, så får vi lige åbnet med det samme her indtil. Og der ligger lige det møg, som vi skal. Og I bliver bare herinde. I banditter der. Så. Nu er lige en her. Den er altså mega smart lige at komme og køre med den der. Sådan der. Så får vi lige samlet det her op en gang. Så. Op med den igen, og vi lukker ikke der endnu, det gider vi ikke, for det kan ikke rigtig blive ved, men vi kan lige lukke her en gang. Sådan der. Så stikker de i hvert fald ikke af så længe der. Håber jeg da ikke. Jeg tænker, vi kan lige smutte ind til grisen en gang, så kan vi lige se, hvor meget der er derinde. Fordi det skal vi også lige have tømt en gang. Sådan der, og der ligger lidt. Jeg tror også, at det snart er på tide, at de snart skal have noget halm og noget foder, tror jeg. Nu skal vi ikke ramme den der væg der. Så kører vi lige en tur herinde også. Og få samlet op inden fra dem af en gang. Ja, vi skal rundt om ham der. Så vi lige kan få det hele med her. Så tror jeg, det er i orden. Vi vipper lige skoven op, og så stille roligt ud her. Sådan der. Og vi må nok hellere lige få lukket døren igen her. Sådan der. Det kan vi lige køre og få læst af hjemme. Det kunne egentlig være, at vi lige skulle give dem noget halm med det samme her, tænker jeg. Nu når vi er heromme, så kan vi jo nærmest lige så godt lige få givet dem noget halm. Inden vi kører og får vasket den her. Og den kan vi egentlig lige stoppe her engang. Sådan der. Så stiger vi det ud, og vi skal lige åbne en, så vi skal have vores trillebør her. Sådan der. Og lige ud af væggen der. Sådan der.
Der er lidt foder i den her, kan jeg se. Så det kan vi jo egentlig få læst af. For vi kan godt se, at de mangler lidt her. Sådan der. Så får vi lige bakket ud en gang. Vi kan godt gå hele vejen baglæns her. Det har vi gjort før. Og så lige, jeg ved ikke, hvor meget foder vi har i den sæk der. Vi skal også have en ny sæk på over hos hønsen en gang. Fordi den er også tom derovre nemlig. Så, op med det her. Og vi kan egentlig lige så godt lige fortsætte indtil vi er færdige her. Vi skal godt følge fodertrådet helt op jo. Det ville jo være dumt ikke at gøre det, tænker jeg lige. Så. Jeg tror også snart, den der sæk der, den er tom i hvert fald. Det kunne godt se sådan ud. Den bliver mindre og mindre. Så. Upski. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke kommer for langt op. Sådan der. Nu kan de her godt lige klare sig lidt. Så jeg tror lige, vi godt, at vi sætter den her herovre engang. Sådan der. Og så skal vi lige på loftet engang. Og vi skal lige åbne det op til engang. Sådan der, skal vi lige have stigen hen. Og vi ser, om ikke vi kan komme op og få hente nogle ballerhop. Og det skal vi kun. Så fik vi lige taget et par baller ud her. Vi må hellere lige få fjernet stigen her igen. Hov. Sådan der, den kan vi sætte herovre. Lige som hvor den stod. Sådan der, og vi får lige lukket op igen. Så skal vi bare ind med de baller her til vores grise. Sådan der. Og jeg har nok taget for mange med ned, men sådan er det. Så har de lidt ekstra gå og snask i, når det er. De elsker jo at gå og snask i sådan noget her. Så kan vi godt få lukket ind til her. Hvis selvst den vil. Ja, det ved vi ikke også. Vi kan egentlig også godt lade dem få lidt luft. Det her de er sikkert godt af. Vi tager den her igen. Og vi skal lige og have vasket den her engang. Fordi vi skal lige over efter noget bagnum til de der høns nemlig. Og de har det dejligt derinde, grisene. Der er ingen problemer der. Alle mine dyr har det altid godt. Så kan vi lige droppe den der engang. Og vi får lige fat i den her. Vi lige skylle den der skov godt og grundigt der. Sådan der. Jeg vil ikke godt lige tage min bine med også nu, når vi er i gang. Den ser pæn ud nu. Det synes jeg i hvert fald. Så. Det er jo den færdig. Og vi slår lige bakken en gang. Sådan der. Så triller vi om i vores lille skurhomme, vi har, hvor vi har noget spagnum til høsten engang. Hesten er inde, det har jeg været inde og forordnet, så der er ingen problemer. Så er det ind her og få hentet noget, og vi har der en del endnu herinde, kan jeg se. Så det er jo fint nok. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er nok med en skov eller overtid, men det finder vi ud af, når vi når så langt. Nu må vi lige stoppe her. Vi skal lige ud og åbne. Det er meget åbent og lukket frem og tilbage her, men det er man nødt til, for ellers så kan man risikere, at dyrene de bare stikker af. Og det duer ikke. Det må de ikke. Ej, nu er de allerede skidt herinde igen, de der høns der. Vi får læst det her af, og jeg tror egentlig godt, at nu skal de der lige gå væk en gang. Sådan der. Vi bakker ud herfra. Det kunne egentlig godt være, at vi lige skulle give dem en skov mere. Hvis ikke det kan være der, så er det jo fint nok. Så ved vi, at vi har fået fyldt helt op. Jo. Heller ikke så meget tilbage, så vi skal også starte ned og have købt noget mere af det. Men det er fint nok.
Det gør det lidt nemmere, end at skal købe det i de der sække i hvert fald. Det er helt sikkert. Så skal vi lige... Ja, du skal da endelig gå ind foran mig. Altså. Høns! Så får vi lige se, om den kan tage det sidste. Det kan den sammen selv, ja. Det var dejligt. Vi vinder bare lige her. Den kan jo vinde på en femøre, den her næsten. Så det er jo super sejt. Jeg tror lige, vi får lige gået herovre engang. Vi skal lige have lukket det. Sådan der. Og ja. Nu er det lige gået ud om den her. Sådan der. Og få lukket, så er vi færdige, men det kan være, at vi lige skulle lukke herovre engang også. Tænker jeg lige. Sådan der. Så tror jeg, det er tid til, at vi sådan set skal op og have ført de der seks nye køer ude på marken til de andre, vi har derovre. Så det må vi hellere få gjort en gang. Det kan vi sagtens nå. Vi sætter den her. Sådan. Og det er egentlig om bare faktisk at komme i gang, kan man sige. Men det er jo fint nok alt sammen. Og jeg har stadigvæk ikke hørt fra ham forhandleren angående min såmaskine dernede. Det er mystisk, synes jeg. Det er det altså. Jeg tror egentlig, vi glemte faktisk at give de her køer herinde noget handel. Det kunne være, at vi lige skulle... Har vi ikke noget liggende herovre? Jo, det har vi. Fordi de kunne godt lige trænge til lidt handel herinde, så det må vi hellere lige få givet dem. Det er altså ret vigtigt. Det bliver vi nødt til. Og de kan dele med tage noget handel med her, tror jeg. Det var der. Det var virkelig godt kastet. Lige direkte ind i stolpen. Så. Ja, de ser også glade ud derinde. Og de giver også en masse dejlig mælk. Det må jeg altså sige. Hvad har vi med? Jeg har også en masse smør, jeg skal... det var en forkert vej. Vi har også en masse smør, jeg skal have solgt. Men det tror jeg bare, vi kører ned i vores egen lille shop dernede. Så får vi det solgt dernede nemlig. Så bliver vi færdige med det her. Og nu har jeg det godt. Nu tror jeg, vi lige vi kører ind, og så får vi læsset de der køer herinde. Det bliver vi nødt til. Sådan der. Og den kan vi sætte der. Og vi har den her på. Det er mega godt. Så kører vi ind her stille og roligt. Og så får vi lige læsset alt det herinde. Eller ikke alt, men de seks, der står her, dem skal vi have ud på marken nemlig. Vi skal lige lidt længere frem, sådan der. Sådan der. Så får jeg lige åbnet om til og stiv ud. Fordi nu skal vi lige have dem her ind i gang. Så. Det kan vi have læset. Og vi får lige åbnet der. Så fik vi fyret dem ind i der. Og du stopper helt af, kammerat. Sådan der. Lad os skynde os ind i traktoren her. Ham der skal vi ikke begynde at lege med. Men vi skal jo have ham med at læse, når vi har været ned og fået læse dem her på marken. Eller i folden, som det også hedder måske. Jeg tror, at... der kommer ikke nogen. Nu kan vi jo egentlig godt bare lige købe på marken her, fordi nu kommer der ikke nogen. Og skal... Eller, der er jo ikke noget, vi kan køre ind i på marken, må jeg lige vil sige. De der sidespejl der, altså ikke hvad de har med, kan man godt se. Det der, det var virkelig ringekørt. Vi prøver lige en gang til. Så vi kan se. Det kan være, vi kan, hvis vi lige drejer os her. Så. Der tror jeg, den er. Så skal vi lige ud og have åbnet en gang. Det gør vi der, og så skal vi have skudt lågen ned en gang. Sådan der. Det kan godt være, at vi lige skal have en tand mere derinde af. Tænker jeg. Sådan der. Og
Så er det om at komme i gang med at få dem her trukket ud en gang. Sådan der. Så kom de også ud, og det var dejligt. Og vi må hellere lige have lukket en gang her. Og så kan vi jo egentlig lige køre lidt frem også. Sådan så vi ved, at vi lige skal have lukket herovre. Det der blev lukket, det er skønt. Og vi får lige sat noget hegn på igen. Så skal de jo egentlig bare have noget vand og noget foder. På et tidspunkt, men det tænker jeg, at det klarer de nok. Og får og gedelover, de har det også godt, ved jeg. Det er jo dejligt, så har vi... Nu er vi helt op på 12 køer hernede. Det er jo super godt nu. Nå, nu vil jeg køre op og få sat tyren i vognen her. Og så skal vi lige ned og sælge ham. Fordi det bliver vi lige nødt til. Og vi får nogle skejser fra ham jo. Og så tror jeg, det er ved at være tid til, at vi skal hjem og have noget formiddagskaffe os. Så er vi ved at være der, tror jeg. Vi skal lige lidt længere fra. Sådan der. Så får jeg lige læst ham i gang. Hold nu fast, mand. Han var noget stridig, synes jeg, for ud af den boks der. Men det gik. Og vi sætter simpelthen bare afsted ned til dyrlægen der. Og jeg tror egentlig, vi gør den her vej her. Det kan vi så godt. Man kan nemlig komme den her vej også, ved jeg. Mega sejt. Og vi skal til højre ned igennem her. Sådan der. Og så skal vi til venstre her. Vi må hellere lige blinke, når vi når ud på vejen her. Der kommer ikke nogen, så er vi simpelthen bare darfet afsted til dyrehandleren. Og han ligger jo som sagt hernede bagved. Bagefter så skal vi simpelthen hjem og have sol. Eller noget smør. Vores sojabølmark, den står fint, ikke? Nu skal vi lige op her. Vi tager den her vej. Det er sådan en bagvej, jeg kender, kan man sige. Og det er ikke min mark. Men jeg keder mig. Der står del med noget ukrudt, det skal jeg love for. Hold da fat, mand. Du ved, hvorfor man ikke har fjernet det ukrudt ind. Men okay, der ser heller ikke ud til at være små. Der er sået noget derinde, kan man sige. Og vi skal lige ud her engang. Sådan der, og så skal vi til højre. Og det var sådan en lille smutvej, jeg lige kendte her. Den har jeg ikke rigtig lige vist så meget til før, han. Ja, det er jo heller ikke så tit, jeg lige kommer og skal køre den vej, kan man sige. Men lad os komme ned og se, hvad han vil give for tyren. Men jeg tror, at det ligger nogenlunde i samme prisleje, som det plejer at gøre i hvert fald. Det er min af i hvert fald, det gør. Så. Skal vi snart kigge lidt på den her frontload også her, fordi den trænger til at få lavet lidt service også på et tidspunkt her. Og det er jo... Det er jo noget, der skal... Det er jo noget, der skal gøre sådan en gang imellem. Men jeg tror... Jo, vi skal hjemme og have koblet den anden trailer på. Det bliver vi jo nødt til. Og vi skal op og hente alt det der dejlige smør der op. Simpelthen. Så skal vi lige have vendt skuden her. Og så kan vi få bakket den ind til herover til. Så vi lige kan få læst. Ui, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke, vi lige kan få det til den der tyr i gang. Så får jeg lige åbnet om. Og så skal vi af med ham en gang. Jamen, det gik jo fint nok. Og 17.500 fik vi fra ham. Så det var super godt. Men vi smutter igen. Fordi vi er travlt. Vi kan ikke bare... Skal vi lige have den der låge op der, den kommer. Den skulle gerne lige komme op. Sådan der. Så er det bare om at få den i gear og komme ud af. Men vi triller hjem, ikke? Og når jeg er nået hjem, så er jeg tilbage. Sådan der. Vi nåede hjem, og vi fik gjort traileren på plads. Og nu skal jeg have fundet min trailer. Jeg kan dele min huske, hvor jeg satte taffel. Den står derovre. Sådan. Det er lige nøjagtigt den, vi skal have på her.
Det må vi heller lige få gjort en gang. Vi får lige bakke til. Sådan der. Og den er koblet på. Sådan der. Kan vi ikke komme rundt her, tror jeg? Jo. Ingen problem. Vi skal op og have læsset noget smør, og jeg tror egentlig, vi kører den her vej her. Fordi jeg har en masse fade hop med smør på. Sådan nogle træfade der, som vi har gået og fyldt på. Men nu skal vi have det solgt, fordi det skal ikke stå her, for det er gammelt. Og det duer ikke. Og jeg tænker egentlig, vi kan bare køre herover, så kan vi holde lige her omkring. Må ikke det er meget fint lige der? Sådan der. Og jeg tænker, vi kan lige slukke traktoren imens en gang. Sådan der. Vi skal lige åbne hen til. Forhåbentlig, hvis den vil. Den sidder fast, den her. Sådan der. Herover har vi jo en masse dejlige smør, som vi lige skal have ud. Og sat op. På træneren her. Og det skal vi ned med. Må vi se, om ikke det giver nogle gode skejser. Lige til at sætte op. Eller ikke sætte op, men sætte ind på kontoen. Så vi har nogle flere penge nemlig. Det ville jo være dejligt. Så. Men der er jo nogle tønder jo, så dem skal vi jo lige have læst. Der er mange, kan man sige. Og mælk har vi også rigeligt af. Vi har 4.270 liter mælk. Og det må jo siges at være en del. Det kunne jo egentlig godt være, at vi skulle køre ned og sælge noget af det, måske. Sådan så ikke, at for vi kan, jeg kan simpelthen ikke nå at eller lave så meget smør ud af alt det mælk, som jeg har heroppe. Det jeg bliver aldrig nogensinde færdig, så jeg tror egentlig bare, at vi skal ned og have det solgt på et tidspunkt, nemlig. Og det kan altså ikke vare ret længe. Men jeg tror bare, jeg vil være tilbage lige så snart, jeg bare har fået sat alle dem her op på, på træneren. Sådan der, og vi fik lige tømt den sidste, mayonnaisespand over os, så det var dejligt. Jeg tænker, vi lige skal have noget bånd på her engang. Det må vi hellere for, ellers er jeg bange for, at det her det ikke står særlig fast, når jeg nu begynder at køre. Og det skulle det helst gerne gøre. Men ned til shoppen, og så skal vi dele med det solgt det her. Så ser vi, hvor meget vi kommer op på i kontoen her engang. Lige nu der har vi 489.667 dejlige danske kroner. Vi skal hen. Vi har det hele med, ikke? Jo. Ingen problemer der. Så her, vi tager den her vej rundt. Det kan vi lige godt gøre. Så. Vi kan jo lige så godt lige køre så tæt på som overhovedet muligt. Så kan vi lige have valgt den der. Og det må være, hvis vi stopper der, tror jeg. Sådan der. Ud af traktoren. Og så skal vi lige åbne døren her. Sådan der. Åh, det er dejligt. Du må hellere lige få de her taget af igen. En gang. Så. Og whoopty. Så skal vi bare have båret dem her ind en gang. Wow, der stod lige en. En reol der. Så. Blev den tømt. 2.700. Og det er jo dejligt, de her, de bliver jo genbrugt jo. Så det er mega godt. Nu skal vi lige passe på den der reol derovre engang. Sådan der. Og ud med den her engang. Og jeg ved ikke, hvor mange har vi. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Vi har 11 tønder eller sådan lignende. 12 tønder måske. Og det giver da meget godt med sådan en gang smør her. Kan man sige. Det synes jeg i hvert fald. Så. Det er mega godt. Nu får vi en masse gode penge ud af det her. Og det er jo vigtigt, kan man sige.
Sådan der, og den her skal vi lige have fat i også. 2.715 danske kroner. Det kan da ikke være bedre, tænker jeg. Sådan der. Og jeg tror, at den derovre, de tre derovre, dem kommer vi altså til at løbe om på den anden side hen. Den kan jeg altså ikke nå herovre. Så. Det bliver vi lige nødt til engang. Det kan egentlig også være, at vi bare skal skubbe dem over. Sådan der. Sådan. Kan vi ikke hoppe over den der? Jo. Jeg har jo rigtig god. Kan vi få den her ud? Ja, det kan vi godt. Jeg har jo en virkelig god gymnastik-ting. Jeg har jo nemlig gået til gymnastik. Så jeg ved jo, hvordan det er at hoppe. Nå, nok om alt mit gamle snak. Nu skal vi dele med til at få kommet lidt i gang med at få solgt det her. Og nu mangler vi en mere. Og den står lige her. Sådan der. En med den. 519.536 kroner. Så det var da super sejt. Det kunne være, vi lige skal lukke døren ned igen. Sådan der. Men jeg vil hoppe ind i traktoren igen. Sådan der. Så kører vi den her traktor. Åh, for dælen, mand. Nu glemte jeg jo at komme noget bånd på. Så ligger de der alle steder, når jeg kører i hvert fald lige om lidt. Og det duer ikke. Ej, hvordan kunne jeg også glemme det? Men det er ved at være tid til, at Smeargård skal takke af for den gang. Og Smeargård vender selvfølgelig tilbage. Nu går jeg op med dem her. Og imens jeg gør det, så vil jeg sige tak for denne gang. Og vi ses snart igen. Hej hej!